hele vejen ned til omkring her. Så tager vi vores materiale, dubbingen her. Kan lige brække et lille stykke af. Nuller det lidt med fingrene. Så den får en lille hale. Og det holder vi bare simpelthen fast ved at tage et par gange over dubbingen. Og så ligesom sidder den fast. Så er der ligesom 2 veje, vi kan gøre. Jeg kan godt lide at lægge en lille forankringstråd. Så over. Det er bare her, det er bare lige noget fletling, som jeg vil lægge efter at have kørt dubbingen udenom. Så lægger jeg den. De sorte her kan holde de tråde, vi bruger, sådan så det ikke kommer i vejen. Tager noget dubbing, snor det rundt om bindetråden, og så bare tørner der nedad. Og så er det alt efter egen præference, hvor tyk kroppen skal være. Og eftersom det skal ligne jo en eller anden form for lille tangloppe, så må den jo godt være tyk. Og så kan man tage en tandbørste og buste den ud mere, hvis man vil have, den skal være mere fluffy i fluen. Så tager vi den der forankringstråd og snor bare rundt om kroppen. Prøver vi at gøre det lige nogenlunde pænt ved at have lige meget på hver sin side. Hvor du nu skal låse tråden, så er det igen bare snor rundt 2 gange eller 3. Så tager vi, så er den ligesom låst fast. Så kan vi tage her og holde tråden og det hele bage. Og så kører vi ligesom over der. Over de 2 tråde, der låser tråden fast. Kører vi lidt yderligere over det, så kan vi knippe den af. Og det er der, hvor jeg godt kan lide at bruge den whip finisher, vi ligesom har. Fordi, hvis man tager, man sætter den ind i det øverste øje, kører ned under det nederste, og lader twisteren. Derfor den laver et whip finish. Så har du bundet en knude. Gør det igen. Klipper vi den af. Så simpelt er det. Knæk og bræk derude.